Jeg håber, det virker den her gang. Yes, vi har fået en opgave her. Opgave 1. Et firma har i 2013 en årlig omsætning på 25 millioner kroner. Firmaet forventer, at omsætningen øges med 5% per år i årene frem mod 2020. Opgave 1 lyder som følger. Indfør passende variable og benyt firmaets forventninger til at opstille et udtryk, der beskriver udviklingen i firmaets årlige omsætning som funktion af tiden efter 2013. Og her i rentetegning, der skal vi så bruge formlen for at finde slutkapitalen. Den hedder som følger. K, der er vores slutkapital, er lige med K0, som vores startkapital, gange fremskrivningsfaktor, 1 plus R, og R, det står for rente, opløftet i N, som er vores terminal. Og den er så skrevet ned her. Og opgaven giver os værdierne til den formel, som er følgende 25 millioner kroner. Der er vores startkapital, vores fremskrivningsfaktor, der er 1 plus 5%. Og vi ved, at vores terminaler er 7, da det er 2020 minus 2013. Plukker man det ind her, så har vi så et svar på 35,17 millioner kroner. Og det er så, hvad de forventer, at deres omsætning er i 2020. Så skal vi så bestemme den årlige omsætning i 2019. Og det er lidt det samme koncept som opgave 1 af. Det eneste, der er anderledes, er, at vi har nogle andre terminaler her. En anden terminal, det er 6 år i stedet for 7. Det er 2019 minus 2013. Firmaet forventer at få en omsætning på 33,5 millioner kroner i 2019. Opgave 2. EU-landene aftalte for nogle år siden et loft over priser på telefon, sms og data. Maksimalprisen på mobilopkald i EU fremgår i nedenstående tabel, som er skrevet ind her. Vi har vores x, som er vores år, og vi har vores y, som er vores minutpris. Det er en lineær model, vi har med at gøre her. Og som sagt, x er år, og y er minutpris. Så skal vi bestemme tallene a og b ved regression. Det kan man gøre herinde i et notesark. Ikke et notesark, i et regneark. I en Spire, hvor du ved hjælp af en lineær regressionsmodel kan finde, hvor computeren så kan finde det for dig. Og det du gør for at finde det selv, det er, at du finder a, vores hældningskoefficient på formlen, y2 minus y1 divideret ved x2 minus x1. Og i tabellen er vores y og x værdier vist. X er vores år i juli, og y er minutprisen. Så formlen vil hedde som følgende, at vi bare kan tage nogle, der ligger sådan. Det skal være samlet. Så den hedder 1,77 minus 3,26 divideret med 2014 minus 2011. Altså vores hældningskoefficient er minus 0,496. Og så formlen for at finde b, det er som følgende. B er lige med y1 minus ax. Vi har vores y1, som vi har fået oplyst før, der er 3,26. Vi har fundet vores a, den er lige her, minus 0,469. Og vi har lige fundet, og vi har ikke lige fundet vores x. Vores x, det er den tilsvarende til y1, altså 2011. Vi har fået nogle andre decimaler her, end på vores regneark. Så vores b her, den giver 1000,72, som er skæring med y-aksen. Opgave 2b lyder som følge, der fortæller tallet a om prisaftalen. Og tal a, som er hældningskoefficienten, fortæller, at den maksimale minutpris falder med 0,496667 kroner om året. Og opgave 3, det finder jeg lige hurtigt her. Der har vi så fået en tabel igen her, hvor vi har år, familie med mobiltelefon 1 millioner kroner i Danmark, og indekstal, hvor vores basisår er 2000. Vi skal bestemme indekstallet for 2003. Og som sagt, opgaven giver os vores basisår, som er 2000, hvor den siger, at det er 1,54 millioner familie med mobiltelefon i Danmark der. Nu skal vi så finde vores indekstal i 2003, og det er ret simpelt. Det man gør, er, at man tager ens år, man regner med, det vil sige 2003, dividerer det med basisåret, der er 2000,
og gange med 100 for at få det indekstal. Altså 1,90 divideret med 1,54 gange 100. Det giver så et indekstal på 123,37. Men i indekstal der runder vi ned eller op til hele tal. Så 123. Så ser I opgave 3b. Det lyder den selvfølgelig. Bestem antallet af familier med mobiltelefon i Danmark i 2015. Nu er det lidt omvendt her, fordi vi skal finde vores værdi i stedet for vores indekstal. Og det gøres ved at man tager sit indekstal, som man har for ens givne værdi, og dividerer med basisåret. Altså 1,54, som er vores basisår. Det ganger vi ind med vores fremskrivningsfaktor, som er 1 plus 1,4, fordi det er 140 divideret med 100, som vi har her i tabellen. Og det sætter vi så herind, og så ved vi, at vores værdi er 3,69 millioner.